I den her video der vil jeg vise lidt om de i-cord kanter og i-cord snore, som vi skal lave på vores cumulus top fra Petit Knit. Jeg har min egen her, hvor jeg lige er startet op på dem, og det er jeg ved at have samlet masker op her i det stykke, der sådan bliver mit ærmegab på toppen. Og når vi skal samle masker op her, så skal vi jo samle op i hver maske, og det er ret svært at vise på det her, fordi det er lidt småt. Så derfor så har jeg lavet en lille prøve, hvor jeg lige har opscalet det lidt, så I forhåbentlig lidt bedre kan se, hvor det er, man skal samle op henne. Men vi har jo de her rækker, hvor at vi på hver anden pind har lavet udtagninger. Så hvis vi lige kigger her, så har jeg en række her, hvor der ikke er løftet en lænke fra. Den ligger her. Så der skal jeg samle op her. Og så har jeg den oppe over, hvor jeg har løftet den her lænke. Den ligger her. Så der skal jeg går lige ind i rækken her. Den ligger her. Så herude, hvor jeg har løftet den her lænke, der er det ret svært at se, hvor man skal samle op henne. Men det er altså herude ved siden af, hvor at lænken er løftet op. Så hvis vi lige kigger på det herfra, så startede vi med at strikke 3 pinde, og der kigger jeg altså ikke ud i kanten, der kigger jeg her på den midterste maske. Så der vil jeg samle op her ud for den første, altså samle op her, og ud for den anden, her, og ud for den tredje, her. Og så den næste, der ligger, den ligger altså her i forbindelse med den her lænkeløft. Så den er meget lille at få fat i. Den ligger der. Hvis jeg lige løfter ud, så kan I se det. Og så har jeg den ved siden af, som er fra den række, hvor der ikke er løftet noget. Så den er nem at få fat i. Så når jeg samler op i det her, så er jeg selvfølgelig udfordret af, at det er småt. Og hvis du strikker i silke ligesom mig, så er man endnu mere udfordret, fordi det ikke er elastisk. Så der skal man altså ikke være bleg for at finde en lille bitte hæklenål til at få fat i den her lille en her. For at være sikker på, at jeg har samlet op i alle, så husker jeg bare på, at hver anden er rigtig nem at få fat i, fra den række, hvor der ikke er løftet en lænke, og hver anden er lille, irriterende og lidt svær at få fat i. Så hvis jeg får fat i 2 af de nemme i træk, så ved jeg altså, at jeg har overset en her i midten. Så hver anden jeg samler op, er den løs her, og hver anden er i den her, som er en lille smule svær at få fat i. Når jeg så har samlet op ned af den her kant, så kommer jeg ned i bunden, og så samler jeg op her. Så når jeg samler op i denne her retning, så kan vi lige prøve at kigge på det igen. Der har jeg altså den store her, og den lille der, og den store, og den lille her. En stor og en lille. Når du så er færdig med at samle alle de her masker op, så skal du lige starte med at klappe dig selv på skulderen, fordi det er bare lidt svært, når det er så småt her, men det bliver vanvittigt pænt. Og så skal du tage fat i noget garn her, fordi at vi skal have sat nyt garn til her i den ende, hvor vi startede med at samle masker op. Og så skal vi slå 3 masker op med strikkeopslag, og det gør jeg ved at gå ind i den forreste maske her, og ligesom hvis jeg skulle strikke ret, tager garnet med igennem. Og så har jeg lavet en ny maske her på min venstre pind, højre pind, som jeg sætter over på min venstre, hvor jeg tager fat i den herfra, altså sådan så min pindspidser kommer ud det samme sted. Sådan der, og skal lige stramme den til, jeg har mange løse ender her. Så det var altså den første, og så laver jeg en til ved igen at gå ind i den forreste maske på pinden, og tager garnet med igennem, sådan der, og sætter den tilbage på venstre, den nye maske her, sådan der. Det var 2, og den tredje, sådan der. Så har jeg altså 3 nye masker på pinden her.
Og så går jeg altså i gang med den her I-cord, og det gør jeg ved at strikke 2 masker. Skal jeg lige have fat i sådan der. Og en mere. Og når jeg så har strikket 2 masker, så skal de 2 næste masker strikkes drejet ret sammen, og det gør vi jo her i det bagerste maskeled, så der går jeg ind i begge masker samtidig, og strikker dem drejet ret sammen. Så skal jeg have de her 3 masker tilbage på venstre pind. Sådan der. Og så gentager vi bare det hele igen. Strikker 2 masker. Sådan der. Og strikker 2 masker drejet ret sammen. Så jeg kan få fat i dem. De var der. Jeg skal lige have dem lidt ud på pinden. Sådan der. Og det vil jeg fortsætte med at gøre hele vejen rundt. Hver gang vi gør det, så reducerer vi jo med 1 maske. Nu er jeg næsten færdig med de 2 I-cord-kanter, jeg skulle lave i ærmegabene. Jeg sidder med 3 masker tilbage, som jeg sætter hen på min venstre pind. Og så lukker jeg bare af ved at strikke 2 masker og løfter den bagerste over. Strikker den sidste maske og løfter den bagerste over. Sådan der. Og så bryder jeg garnet. Det er silke. Og trækker enden igennem her. Så altså fuldstændig almindelig lænkeaflukning. Når vi er færdige med I-cord-kanterne her i siderne, så skal vi samle op fortil og bagtil. Og det gør vi på fuldstændig samme måde. Forskellen er bare, at vi starter med 3 masker i den her I-cord-kant og slutter med 3 masker i den her I-cord-kant. Så jeg finder lige mit garn frem her. Og så har jeg simpelthen allieret mig med en hæklenål for at gøre det lidt nemmere her. Og så kigger jeg på min I-cord-kant, og der har jeg 3 rækker af masker. Jeg har en her, helt inde langs toppen. Og så har jeg en her. Og så har jeg en her. Og det er altså i de 3 rækker, jeg gerne vil samle masker op. Så jeg går ind i den øverste maske her, jeg kan få fat i. Med min hæklenål. Du må også gerne bruge din pind. Og tager garnet med igennem. Sådan der. Så finder jeg den næste række masker, som sidder her. Og går igen ind midt i den øverste maske her. Og tager garnet med igennem. Og så har jeg den yderste række her. Den skal vi lige have fjernet. Sådan der. Og der går jeg ind i den øverste maske, jeg kan få øje på der. Og tager garnet med igennem. Så har jeg altså samlet op i de 3 masker, der er. Så nu vil jeg sætte det her på en pind. Og så vil jeg fortsætte med at samle masker op langs mit arbejde her, ligesom jeg har gjort i ærmegabene. Når du så er færdig med at samle masker op her på enten dit forstykke eller dit bagstykke, så skal vi jo i gang med de her stropper. Så jeg vil lave en halv strop herover med en I-cord snor eller en hestetømme, alt efter hvad du kalder det. Slå 4 masker op, strik en halv strop, sæt den til her, og strik I-cord kant hele vejen hen her, og strik en halv strop herover også. Og hvis du ikke ved, hvordan man strikker en I-cord snor, så må du lige ind og tjekke en video på det. Jeg har en særskilt video på det. Men når jeg så er færdig med den her halve strop, så kommer der så lige et tip her, fordi i stedet for at lukke den af, så lader jeg maskerne være åbne, fordi så er det lidt nemmere at justere længden, hvis jeg har brug for det. Og så er det altså også lidt nemmere at sy den sammen. Så når du er færdig med den, så sæt maskerne til hvile på en maskewire eller en rest garn. Jeg kan lige vise det, for jeg har nemlig snydt lidt hjemmefra. Jeg har min strop siddende til hvile her på en maskewire, og så har jeg faktisk
et godt stykke garn her, fordi hvis jeg har brug for at justere, sådan at min strop skal være længere, så har jeg altså garn her til både at øge længden og til at sy sammen med. Men nu vil jeg lige lave den her side også, og så vil jeg lige vise, hvordan vi syr det sammen. Nu er jeg helt færdig med mine stropper, og jeg har jo som sagt åbne masker her. Jeg har ikke lukket maskerne af, fordi så bliver det altså lidt nemmere at sy sammen med de lukkede masker, altså vores opslagskant her på den strop, vi skal sy det sammen med. Jeg har brudt garnet og har sat det på en nål, og så skal vi altså have syet det her arbejde sammen. Og det første jeg gør, det er lige at tjekke, at mine stropper ikke er snoet ved lige at følge maskebilledet op her, og gøre det samme på den strop, som jeg skal sy sammen med. Holder jeg lige fast på den. Og så starter jeg med at gå ind i den første maske her på pinden, fra højre mod venstre, altså ligesom når vi går ind i en maske, når vi skal strikke frem, sådan der. Og så skal jeg have fat i den strop heroppe. Og hvis vi lige kigger på den, skal vi lige have det her væk, så det kommer i fokus. Så har jeg min opslagstråd her, og ud for den, der sidder en række V'er. Så det er altså den sidste, jeg gerne vil sy i. Og så har jeg den næste række her, og den tredje her, og den fjerde, den sidder sådan heromme. Og her, der vil jeg gerne omkring, den skal lige stille skarpt, et af det nederste V her, jeg ligesom kan få øje på. Så det bliver den der. Så nu er jeg altså under et helt V her. Og skal lige have den om på den anden side af det her. Sådan der. Og så tager jeg den her maske, som jeg lige har syet vrang igennem, ret af. Så har vi altså syet en maske igennem, eller imellem vores arbejde her. Og man skal virkelig passe på, at man ikke får strammet for meget. Så syr jeg vrang i den næste, og lader den sidde på. Og så skal jeg omkring det næste V heroppe. Så jeg har lige været omkring det, der sidder her. Og så skal jeg omkring det her V. Og det er bare det nederste, jeg kan få fat på her, hvor jeg har slået masker op. Sådan der. Jeg ryster lidt, fordi det er lidt akavet at sidde og lave sådan noget her med et kamera imellem sig. Sådan der, og så tager jeg den her ret af. Og igen så prøver jeg sådan at holde øje med, hvor meget jeg sådan får strammet til her, så det bliver pænt. Vrang igennem den næste, der får lov til at blive på. Og omkring det næste V herop. Så er jeg altså under 2 ben her i et V, og trækker tråden igennem, og tager den her ret af. Sådan der. Og så skal jeg vrang igennem den sidste maske her. Sådan der. Og omkring det sidste V herop, der sidder her ved siden af min opslagstråd. Se om jeg kan få fat i det. Der. Og ret igennem den sidste maske her. Og nu er det jo kun 4 masker, vi har lavet maskesting over, så man kan altså gå ind med sin nål og justere, hvis der er noget, der er blevet lidt for stramt eller løst. Men nu er den altså syet sammen her.